Kig godt på de her ansigter. Ham her er for eksempel tidligere professionel fodboldspiller i FCK og landsholdsspiller. Vil du høre verdens højeste grin, så find Christiane her. Hun er i øvrigt også tidligere fodboldlandsholdsspiller. Og ham her, han er tidligere assistenttræner i Superligaen. Benedikte her ved alt om, hvordan god hiphop skal se ud. Hun er uddannet med speciale i urbandans. Er du mere til moderne dans, så er det hende her. Hun arbejder desuden som professionel danser. Og ham her, han sørger for, at din bruser virker og græsset er nyklippet. Hende her skal du holde dig rigtig gode venner med. Hun laver nemlig din nøglehulsmærkede mad. Find hende her, hvis du vil arbejde med din personlige udvikling. Hun er en af 19 familielærere, som laver live performance mål med hver enkelt elev. I håndboldhallen finder du hende her. Hun er tidligere divisionshåndboldspiller. Hun supplerer sig Søren, som har 14 års erfaring som elite håndboldtræner. Andreas ved alt om adventuresport. Han har nemlig dyrket det i 15 år og er uddannet i nordisk friluftsliv. Ved siden af ham står Svend Erik. Han ved om nogen noget om lir og grej til friluftsliv. Er fitness lige dig, så har vi en rigtig god nyhed. Christian er nemlig danmarksmester i bodybuilding. På fitnesslinjen møder du også hende her. Hun er uddannet spændingsinstruktør fra DGI. Vil du være noget inden for musikken, så kig efter hende her. Hun har 30 års erfaring med musik. Smil, når du ser ham her. Som uddannet tv-journalist sørger han for at forevige dit efterskoleophold. Vil du styrke dine faglige kompetencer, så opsøg dem her. De ved, hvordan de skal hjælpe dig. Skal du lære at lave en salto eller en double back, så er det ham her. Han er danmarksmester i vandbombe og tårnudspring. Og Martin her ved, hvordan han skal hjælpe dig med at lave din første flikflak. Han har været repholdsgymnast i 6 år. Og hende her har 7 års undervisningserfaring med rytmegymnastik. Alle har de forskellige personligheder, forskellige kompetencer, men de har også et fælles mål. De vil gøre alt for at gøre dit år på efterskole til det allerbedste i dit liv. Kom selv og mød dem ansigt til ansigt.